Torsdag den 23. januar, der afholder vi en trænerinspirationsaften. Jeg selv og Lasse Møller vil komme og inspirere til, hvad vurderingsspil egentlig er. Rigtig mange forbinder vurderingsspil med en angrebsspiller, som skal tage en vurdering, om han skal skyde, om han skal spille stregen, eller om han skal spille den videre til en anden medspiller. Jeg synes, vurderingsspil er så meget mere end det. Der sker rigtig mange vurderinger i en håndboldkamp. Der er vel 60 angreb gennemsnitligt, og hver enkelt spiller skal tage vurderinger. Hver evig eneste angreb, hver evig eneste forsvar, hver evig eneste kontra. Træneren skal tage vurderinger fra bænken. Så vurderingsspil er ikke så simpelt, som nogen måske gør det til. Der er også defensive vurderinger, hvor at jeg synes, jeg kan bidrage med rigtig meget til den her inspirationsdag. Lasse Møller er en af Danmarks bedste vurderingsspillere offensivt, som kan komme med nogle inputs der. Så jeg håber rigtig meget, at I kunne tænke jer at deltage i den her aften her og få nogle inputs til, hvad vurderingsspil kan være, ud over de ting, som man forbinder det med normalt.